Hej folkens, så er vi i skoven igen. Ude og gå en tur med det super lækkert vejr, som I kan se her. Og min hund i baggrunden, som sagt, som altid. Ja, hvad der er sket siden sidst. Man har været på arbejde, som man kan se. Stille og roligt. Det er altid rart at komme på arbejde og tjene nogle penge. Det bliver man jo nødt til. Sådan er det jo. Danske Danmark tjene nogle skattepenge. Nå, men vi er simpelthen taget i skoven igen her i en dejlig weekend. Vi har lørdag, så jeg kan ikke lige huske datoen. Det går ikke så højt op i. Det er jo bare lørdag. Men som sagt, super lækkert skov, som I kan se. Det er dejligt forår, med blomsterne springer ud i haven og i skoven, og alle de hjemmepligter, man nu har. Så, hvad er der sket? Ja, der er sket mange ting. Lige så vel som for alle andre mennesker, der sker mange ting. Så har vi jo en dejlig forårsdag, som jeg vil vise jer. Og så kan I jo se, om det er noget, I har lyst til. Men husk at subscribe mig, skriv thumbs up på min video, som jeg husker at sige. Og I må have en fantastisk god formiddag i dag. God dag til alle jer. Hej.